Der er Jysk Derby i Superligaen i weekenden, når Viborg hjemme tager imod FC Midtjylland. Og Per, bliver det en kamp, hvor vi måske kan få nogle røde kort at se? Endnu et weekend derby, endnu en hadekamp nok især mellem fansene ude på lægterne. Viborg har ikke slået FC Midtjylland siden 2008, i hvert fald på hjemmebane. Men får de nogensinde en bedre mulighed for at gøre det? Nu kommer der et Midtjylland-hold, som er trætte og som er skuffet efter fiaskoen nede i Tyrkiet. Så der bliver gang i gaden i det midtjyske. Og jeg tror rent faktisk, at Viborg har den bedste chance, de har haft længe til at slå Midtjylland. Når det så er sagt, så er der en tradition for, at når de her to hold de mødes, så er det intensivt, ikke bare på banen, men også udenfor. Så jeg tror godt, at vi kan få en livlig forestilling, også selvom Midtjyllands forsvar har stået relativt godt, undtagen selvfølgelig de to mål, de lukkede ind i Tyrkiet. Jeg tror, det bliver svært for Midtjylland, og jeg tror, at man vil kunne mærke, at de har brugt rigtig mange kræfter på deres lille europæiske eventyr. Jeg tror på en kamp, der kommer til at ligne dem, vi har set de sidste foregående gange, de holdene har mødtes, nemlig en, hvor begge hold kommer på tavlen. Mange tak for det, Per. Find dine favoritspil inde på unibet.dk. Her får du også masser af spiltips og inspiration fra vores eksperter. Rigtig god fornøjelse.